Hej sammen, og velkommen til endnu en video på kanalen. Og i dag, der er det simpelthen endnu en video med min søster. Yeah. Hallo. Du er simpelthen med. Hallo. Og i dag, der skal vi simpelthen spille noget hide and seek eller noget gemmeleg, hvor vi er på at overveje det her sted. Vi er oppe i et køkken, et forstørret, eller vi er så formindsket, kan man sige. Det er et normalt køkken, det her. Det er faktisk bare os, der er blevet små. Lige bitte. Og det er simpelthen lavet ud af pizza. Der er pizza gardiner, der er pizza billede, der bliver serveret pizza, der er pizza over det hele. Så og det er simpelthen bare gemmeleg i det her forstørrede køkken her. Og vi skal se, hvem der skal være den, der skal gemme sig og finde. Og jeg tænker, at du kan gemme dig først. Ja. Så hvis du klikker på den der, og så klikker jeg på den her, bum. Sådan der, og så er det bare start. Er vi klar? Ja. Godt. Bum. Jeg er den, der skal finde. Okay, så du har 30 sekunder til at gemme dig. Og de kan se din skærm, så det er jo, ja, det er jo bare rigtig godt. Så nu kan de se, hvor du gemmer dig. Og så står jeg bare her i blindness. Og nu er det kun 20 sekunder tilbage. Den giver faktisk sådan en, sådan en warning nede i chatten. Så du hele tiden ved, hvor du skal være. Nej, men altså. Tænk på, at jeg bare ikke skal kunne finde dig. Det er det eneste faktisk. Åh nej. Og så bliver jeg snart sluppet løs. Har du gemt dig et godt sted? Nej. Så, nu er jeg simpelthen. Døde du? Men hvad gjorde du? Hoppede ned på jorden. Nå, okay, jamen. Det var ikke meningen. Okay, nej, det ved jeg godt. Men prøv at se her, hvis I kigger. Prøv at se. Det står der nemlig her. Jorden er giftig, står der som en note. Og det er jo godt, vi ligesom ved det nu. Hosa. Så note. Jorden er giftig. Du må ikke røre jorden. Vi det prøver bare igen. Lad os bare prøve igen. Du trykker bare på hider igen. Okay, det er faktisk ret godt at vide. Så ikke nok med, at det er gemmeleg. Så er det også, jorden er giftig. Det er jorden er gemmiftige leg. Ja, yeah. Okay, men prøv lige at se, hvad jeg har fået på. Jeg har fået sådan et, jeg er blevet, hvad hedder den der, hvad hedder den? Jeg ved ikke, hvad den hedder. En eller anden rød mand. Det er også lidt ligegyldigt. Okay, har du fundet noget godt? Nu har du måske lige sådan set mappet lidt mere. Det er sådan måske din anden chance. Så nu burde du være klar. Ja, det tror jeg måske. Okay, 5 sekunder tilbage. Tre sekunder. Og så, jeg har 300 sekunder. Okay, jeg har 300 sekunder. Okay, lige væk sådan der. Du kan være overalt. Og hvad er det der? Okay. Undskyld mig, er det her en... Ej, det er en teleportering ting. Okay, det er faktisk ret sejt. Du kan være overalt her. Jeg har jo ingen anelse om, hvor du er. Altså, jeg mener... Altså, hvor... Okay, men der er i hvert fald et hul hernede. Der tænker jeg lige går ned. Altså, jeg ved ikke helt... Det er en labyrint. Ej, nu stopper du. Nu stopper I. Du kan jo have gemt dig ind i alle de her labyrint ting. Der er døre. Nej. Undskyld mig. Nej, det er dumt. Nej. Du var lige der. Nej. Okay. Yes. Hosa. Så det kan man jo sige er jo, ja. Det var måske ikke helt det sværeste. Jamen nu bytter vi, så nu er du simpelthen den, der skal finde. Ja. Og så start. Okay, nu skal jeg gemme mig. Okay. Jeg har alle gode gemmesteder. Der er den her kanon her, vi fandt. Der er ingenting. Der er ingenting her. Jeg gemmer mig. Der er i hvert fald ikke nogen kanon. Jeg har gjort. 20 sekunder. 20 sekunder. Det er godt nok. Der er en stige. Bum. Parkour. Du finder mig aldrig. Nej, jeg kan ikke lave parkour. Okay. Vi siger, der er ikke noget parkour. Så det bliver ikke noget parkour. Det kan jeg ikke selv finde ud af. 10 sekunder tilbage. Men ikke nok noget. Du skal ikke bare se mig. Du skal også, du skal også ramme mig. Sådan, hun har fundet mig. Eller nej, det har hun ikke. Hun må finde. Jeg kan ikke. Halløj. Nu skal jeg gå på linje. Halløj. Jeg ved ikke, hvor det er, okay? Halløj. Okay, hun er ved at komme. Har du set mig? Wiii. Kig bag dig. Prøv at kigge bag dig. Ej. Halløj. Jeg kan se dig. Hej. Hej. Vent. Hvor er den hen? Hvor er den der katapulting? Nej. Faldt du? Ja. Nej. Okay, nå, du respawner igen, ja, tror jeg. Ja, det må du bare ikke. Nå, okay. What? Du er lige der. Nej, du er lige der. Hun er lige der. Hvorfor respawn? Nej, så faldt jeg. Yes! Nej, så faldt jeg også, fordi jeg kom... Nej! Hvor er det dumt. Okay, så ved vi det nu. Hvis ham eller hende, der falder, så er det ligegyldigt. Så respawner de bare igen. Det er jo faktisk virkelig godt. What? Det har vi ikke tænkt på. Fordi du spawner tilbage på midten. Så hvis du nu er langt væk, og du kan se jer inde på midten, så hopper du bare ned, og så... Okay, så prøv at klikke på hider nu. Nu er det dig, der er den blå. Ah, men altså, okay. Nu ved vi det.
genstarte den. Så nu har du 30 sekunder igen, og den her gang, der vil jeg råde dig til at finde et andet sted. Og faktisk, mens hun lige gemmer sig, så tager jeg lige en tår af min te, fordi jeg er måske lidt syg. Er du ved at falde igen? Ja. Mhm. Og det er en god te. Jeg er lidt syg, jeg har rimelig ondt i halsen lige nu, så det er den eneste grund til, at jeg drikker te. For jeg vil gerne kunne lave videoer. Okay, 10 sekunder, tag lige sit. Endnu. Så, jeg har så er vi klar. Et gemmested. Nej. Men bare tænk, jeg skal ikke kun se dig, jeg skal også okay. Hvor er du henne? Der er mange gemmesteder, du kan være, og jeg tænker... Jeg finder altid de dårligste gemmesteder. Nej. Åh, du kan være overalt her, altså. Men du kan jo være over det hele. Og vi tager kanonen. Jeg ved ikke hvorfor. Det er bare sjovt at tage kanonen. Okay, du kan jo være, du kan være herinde. Vær herinde. Og jeg har fundet det bedste gemmested. What? Det er et godt gemmested der. Det er virkelig godt. Der er sådan en stige op. Okay, og du må gerne lave parkour. Har du lavet parkour? Det ved man ikke. Du må ikke engang svare på det, okay. Okay, det er fint. Der er mere parkour her. Jeg kan ikke. Det tror jeg dog ikke, hun har. Der er også, what? Prøv lige at overveje der nu. Okay, der kommer du aldrig til at finde mig, fordi det er rimelig parkour-agtigt. Okay. Hvis vi har et stort overview, eller hvad det hedder, hvor man kan se en her ting. Der er slime dernede. Det kan man også lave nogle rimelig gode ting med. Der er så mange muligheder, man kunne spille det her map for evigt uden... Du har fået fireworks! Hvad betyder det? Du har fået, det hedder fyrværkeri. Jeg tror, prøv at bruge det, så kan det, så får jeg sådan en ledtråd. Du trykker bare højreklikker, når du har det i hånden. Men det vil jeg jo ikke gøre. Nej, det ved jeg godt, men Nej. Okay. Gerne det dig selv på et tidspunkt? Nej, det tror jeg ikke, men kan vi godt sige, at hvis det er, der er gået, når der er 150 sekunder tilbage, så skal man gøre det, for okay. Ellers så bliver det uendelig meget. Fine. Så lige nu så har jeg... parkour! Det er rigtig ikke parkour. Eller det ved jeg ikke. Der er så mange gemmesteder, der er virkelig mange gemmesteder her. Men jeg har også rimelig lang tid, så det er også rimelig godt. Jeg har ikke engang set dig. Ja. Der er så meget at lede igennem. Hvad med her? Der er også måske en... har jeg en chance for at finde noget. Okay. Nu tror jeg lige, du... Tror du strammer citronen der? Der er også en... Det tror jeg faktisk også. Okay, det var så lidt ligegyldigt her. Der troede jeg så. Måske har hun ikke har noget alligevel. Nu tager jeg fyrværkeriet over. Okay, så er fyrværkeriet. Nej, ikke nu! Nå, ikke nu! Jeg kunne ikke se, hvor du er! Det var det, der var meningen jo. Nej! Det var derfor, jeg gør det nu. Nej. Vent. Jeg kunne høre, du nede. Vent, det er faktisk godt, du prøver fyrværkeriet. Fordi prøv at se, hvad der står i chatten. Der står, at du får minus 10 sekunder. Så jeg har 10 sekunder kortere tid, hver gang du bruger det. Så du skal faktisk bruge det. Eller altså, det vil være en god idé for dig at bruge det, sådan så at jeg ikke har så lang tid at finde dig i. Så der får du faktisk en lille gave, hvis du gør det. Så prøv at gøre det igen. Prøv lige. Nå, kan du ikke? Nej. Nå. Det er kun én gang. Er du sikker? Jeg har den ikke mere. Nå, okay, ja. Så kan det godt være, at du får den tilbage igen i løbet af... Nej. Jeg så bare et eller andet pink. Nej, det var bare et eller andet pink. Jeg vil ikke have, at du finder mig. Hvor kan du have gemt dig? Du er der ingen... Jeg har fundet så mange gode gemmesteder her. Jeg siger ikke noget. Bare vent til det er min tur. Bare vent til det er min tur. Nej. Jo. Eller det... What? Nej. Please. Der er så mange... 63. Jamen altså, der er du er jo ingen steder. Okay, bare sige, har du brugt parkour? Der er 10 sekunder tilbage. Det tror jeg ikke. Altså, har du kravlet op og stiger? Nej. Okay, jeg kan ikke lige lede tråd. Du er meget tæt på. Er jeg meget tæt på? Nej. Er jeg tæt på? Men hvor var du? Men var du derinde? Ja. Var du derinde? Ja. What? Ej. Vent, jeg ved ikke, om jeg har gået forbi. Det har jeg sikkert. Ja, jeg har gået forbi der. Har du været der hele tiden? Ja. Jeg har bare gemt mig derinde. Jamen altså. Lige så ikke finder mig. Okay. Nu skal jeg gemme mig. Og tro mig. Ikke parkour. Altså, jeg mener, hvis jeg ikke har... Parkour. Nej. Okay, vi er ikke parkour, det lover jeg. Men jeg har fundet de bedste gemmesteder. Altså, det er helt sikkert de allerbedste gemmesteder. Mens jeg har været her, det er jo også faktisk en god ting, for jeg har kunne finde de bedste. Hvor var det henne? Så kan jeg også det. Men jeg kan jo ikke lave parkour. Nej, men jeg laver ikke parkour. Altså, og kravler vand stige, det er ikke parkour, vel? Nej. Okay. Det kan jeg finde ikke. Jeg har fundet gemmesteder. Så, nu kommer du bare med det. Det er helt perfekt. Så nu skal du bare lede. Ej. Hvad sker der? Jeg blev... Døde du? Nej, jeg hoppede det højt. Nå, men du havde en af de der kanoner ting? Ja. Nå. Det var den der ting, ja. Fedt. Tror jeg. Jeg har fået et fyrværkeri.
Jeg har fået et fyrværkeri. Åh nej, hvornår bruger jeg det? Jeg vil gerne vide det. Du mister jo 10 sekunder. Står der noget på det? Firework, det er det eneste. Nu har jeg en plan. Prøv at kigge rundt omkring nu, fordi nu bruger jeg det med vilje, så du kan sådan se okay meget af det. Okay? Er du klar? Ja. Kan du se det? Bum! Men i bum, nej, jeg kan. 2 sekunder. Gjorde du det? Er du klar? Bup! Hvorfor kan jeg ikke bruge det? Du skal bare trykke på jorden. Nå, på jorden? Åh, det er rigtigt. Okay. Er du klar? Kigger du? Ja. Jeg brugte det. Så du det? Ja. Nej, hun så det. Hun så det. Okay, hun har set mig. Okay, hun er virkelig meget hurtigere end mig. Det var måske lidt dumt. Hun er langt hurtigere end mig. Jeg ved ikke, hvor du er nu. Vent. Har du allerede mistet mig? Nej, jeg ved godt det. Okay, hun ved mig. Nej. Okay. Vi skal væk. Vi skal derhen igen. Nej, så skal vi tilbage. Nu er det tilbage. Det er simpelthen ikke ret der. Hun er lige værre. Det er fordi, du er langt hårdt. Du er langt hårdt end mig, så jeg kan ikke engang løbe fra dig. Okay. Nej. Yay, jeg fandt igen. Yes, mand. Jeg er så dårlig til det her. Hvorfor er jeg så... No. Okay. Hvorfor jeg skød mig selv i foden med at gå ud og give dig det der nedtræk, for jeg tænkte, du havde ingen anelse om, hvad jeg var, vel? Nej. Altså sådan før jeg brugte den der. Nej, overhovedet ikke. Nej, okay. Så prøver du at gemme dig. Nu gemmer du dig, og så finder jeg dig. Og den her gang så siger vi at Jo. Bare klik. Så den her gang så siger vi, at man skal være ude i et åbent sted, fordi jeg gemte mig nemlig inde i et lukket sted, så hvis jeg brugte den, ville du alligevel ikke kunne finde mig. Så prøv sådan den her gang, så prøv at gå ud af et eller andet sted du er, og så brug den. Jeg må godt gemme mig indenfor, men jeg går udenfor men, ja, du skal sådan være ude i det åbne, når du bruger den. Fordi ellers så er det alt for svært at finde, tror jeg. Okay. Miau. Men det gode er, at hende, der skal finde, er meget hurtigere. Så det er sådan, jeg kunne ikke engang bare sådan lade være med at lave de der hop og så løbe, fordi så vil du indhente mig. Så, okay. Jeg har fundet dig. Nej! Jeg har fundet dig. Jeg har ikke engang gemt dig. Jamen, jeg... Halløj, min Halløj! Nej! Gude! Stop, stop! Hvor er du? Kom den her vej. Halløj! Hej! Nej! Hvor er du henne? Kan du... Undskyld. Undskyld, fru. Kan de stoppe et sekund? Kan de være søde lige at holde ind til siden her? Fartbølle, kom tilbage! Du kan ikke løbe fra mig. Fartbølle. Nej, det er ikke sådan, det er. Men er jeg ikke hurtigere? Vent, er vi ikke hurtigere? Er jeg ikke hurtigere end dig? Vent, jeg er ikke hurtigere end dig, så du kan faktisk løbe fra mig. Undskyld, fru. Kan de lige være sød og... Bup, nej! Jo. Yes. Okay, jeg ved ikke, hvad det står faktisk. Vi kan faktisk lige se, hvad det står. Jeg nåede ikke engang gennem mig. Okay, den første vand jeg er, fordi der døde du. Men der kan vi sige, den tæller ikke. Og så... Blev du fundet af mig, så står det 1-0 til mig. Så anden gang, så døde jeg. Okay, vi har lige talt point sammen, og det står faktisk 3-2 til dig. Yay! Uheldigvis. Så nu prøver vi igen. Hvis du bare, yes, okay, nu skal jeg nemlig gemme mig. Så hvis vi jo lige siger, jeg vil gerne derind. Jeg skal derind. Der har jeg ikke været inde. Hvad er det der? Okay, hvor er den der katapult-ting? Der er ikke nogen katapult. Det er også fint nok, så bruger vi den her. Okay. Og den her gang, man skal... den er der. Katapulten er den vej, men der er ikke nogen tilbage, eller hvad? Kan man gå derind? What? Det er en god idé, Nej. Nej, ved du hvad, den er faktisk ikke så god. Vi skal op igen. Den er kommet, men ved du hvad? Bum! Haha, døren er lukket. Men hvad? Der er ikke nogen dør. Jo! Der er ikke nogen dør. Der er ikke nogen dør med i det her i hvert fald. Det kan jeg sige med... Ja, det kan jeg så faktisk ikke sige. Det er slet ikke fordi, jeg kan se dig herfra, hvor jeg er. Og så har jeg ikke sagt for meget. Så har jeg faktisk ikke sagt så meget. Og det er ikke fordi, jeg faktisk lige så dig. Så du mig? Vent. Nej, den anden vej. Hose. Så du mig? Nej. Jo, du gjorde. Det er rigtigt, jeg må ikke lade på kur. Okay, hvis jeg nu lige siger... Jeg kan se dit name tag. Og det er altid godt.
Men du kan ikke se mit name tag. Nej. Fordi okay. Jeg shifter. Jeg ved faktisk ikke, om du kan se mit name tag. Det ville nok være en dum. Du er lige der! Nej. Du er lige der! Nej. Du, nej. Jo. Åh, jeg har fået et firework. Ah, Tvenja! Løb. Hvor er du henne? Jeg bruger firework. Jeg kom til at kaste firework. Kom tilbage, dum firework! Jeg ved ikke, hvor du er. Jeg kastede firework. Har du set det? Nej. Nå, okay. Yes, jeg er ude. Er du ude? Jeg mener, altså, jeg er væk. Eller, hvor er du henne? Jeg ved ikke, hvor du er. Ej, nu har jeg mistet dig. Jeg har set dig. Jeg ved, hvor du er. Jeg kan se dig. Jeg kan se dig for mig. Du ser ret forvirret ud. Jamen, jeg har ingen anelse om, hvor det er, okay? Nej, men det er også bare godt, fordi jeg ved lige præcis... Prøv at kigge lidt rundt. Lad os sige, det er mere fugl. Okay, ikke så fugl. Ja. Sådan lidt fugl. Lille fugl. Ej, der er en musjål lige noget. Ja, det er så ikke fugl. Lille fugl. Ej, der er en... Nej. Ja, okay. Jamen, hvis jeg nu lige siger... Ej, det tør jeg ikke. Jeg tør ikke engang. Weeeee! Bold op. Har du fundet mig? Hvorfor har du fundet mig? Det er ikke sjovt. Du har fundet mig. Hun har fundet mig. Nu er jeg ikke på det der mere. Nu er jeg nede. Drenge. Og piger. Efter piger. Ja. Okay. Hun kan ikke finde os. På nogen måde. Hvor er du henne? Ja, det er mit hjem. Og jeg kan... Nej, jeg ved ikke. Okay. Jeg gemte mig det samme sted her, som jeg gemte mig sidst. Nu er jeg så lige gået lidt væk. Men jeg var det samme sted som det sidst. Eller ikke sidst, men som en af de andre gange. Jeg har ingen mening, der er. Kig op. Hej! Nej. Du har brugt parkour for kvart. Nej, det har jeg ikke. Stiger ikke parkour. Men det er det, jeg har ikke brugt den der vej. Den anden vej. Men du kan godt bruge den vej. Det kan jeg ikke. Nej, det er ikke rart. Det er ikke ret. Nej, det er det faktisk ikke. Nej. Okay. Jeg har en plan. Jeg har bare allerede mistet dig igen. Hvorfor? Seriøst? Hvorfor? Nej! Dit nametag. Du var ned. Jeg så dit nametag falde ned. Ah, men altså, du kan jo lige så godt. Nej. Altså, jeg mener... 90 sekunder, seriøst. Ja. Kig væk. Hej. Nu. 73 sekunder. Jeg kan holde i 73. Okay, vi siger, vi skal videre her. Please, du falder. Fald her. Og så. Okay, please, men kan vi ikke sige, at vi taler om det her? Nej, prøv at høre, det der kommer til at ske, det er, at vi sidder stille og roligt og taler om det over en kop kaffe. Ja, og så står jeg på dig. Ah, det er lige lidt voldeligt nok for mig, kan man sige. Jeg vil slå dig. Nej, Thor, jeg har 30 sekunder. Prøv at høre, jeg kan godt lige strække den lidt længere. Nej, jeg kommer jo hele tiden til at blive... Prøv at se. Hvis vi nu lige tager den her vej. Nu er det allerede forvirret mig. Nej. 12 sekunder. Jeg ved ikke, hvad det er. 12 sekunder. 9 sekunder. Prøv at gå tilbage til det sted, du var. Jeg ved ikke, hvad det er. Og jeg er... Yes, jeg vandt. 3-3. Vi er nået til den afgørende. Nej, du er der. Vi er nået til den afgørende. Ja, nu kommer jeg frem, fordi det... Ja. Okay. Så er vi nået til den afgørende, og det er så 3-3, og det er mig, der skal finde... Oh god, jeg hader at finde. Det er altid dumt at finde, og du skal gemme dig. Okay, så nu skal jeg finde, og det er så den afgørende her. Ja, yeah, okay. Så begynder vi. Jamen, jeg kan ikke lide at gemme mig. Vil du hellere finde? Nej, jeg vil gerne gemme mig, men jeg kan ikke finde nogen gode gemmelser. Jamen, det er bare sådan... Der er bare så meget. Altså, der er sådan et stort område, så man har ikke sådan lyst til at... finde ting, fordi der er så mange gemmesteder. Og alle gangene, hvor det var, at jeg ligesom har gemt mig, så har jeg altid gået frem igen, for jeg tænkte sådan, ej, det er synd for dig. Men så har jeg tabt nogle gange. Det var altså også lidt dumt. Okay. 5 sekunder tilbage. Har du fundet et godt gemmested? Nej. Eller jo, nej, det ved jeg ikke. Okay.
til det senere. Nej, men altså, prøv at finde mig. Jeg prøver. Jeg er ihærdigt i gang med at finde dig. Tog du en katapult? Der skal jeg ligesom bruge det er en toværig konversation, altså, så der er ligesom et svar der på den anden side. Det kan man ikke vide her i det her spil, når det er konkurrence her. Og det kan man, eller kan jeg måske lige vide det? Nej. Bare, jeg siger det ikke til nogen. Nej. Kan jeg ikke vide det? Nej. Bare en lille. Nej. Bare en lille, nej. Ja. Eller nej. Så prøver jeg mig nu. Brug den nu. Nej. Brug den? Nej. Brug den ikke? Nej. Nå. Nu kan du se mig. Kan jeg se dig? Nej. Jeg ved. Ej, det kan jeg da. Det er da i hvert fald nej, kan man sige. Det kan jeg ikke. Nej. Det kan jeg faktisk ikke. Nej. Okay, hvad med herom? Har du stadig ikke fundet mit allerbedste gemmested? Nope. Det er mit bedste gemmested. Jeg har gemt mig næsten hver gang, og lad os bare sige, du har ikke fundet mig nogen af gangene. De gange, hvor du fandt mig, det var fordi, jeg gik ud af mit gemmested. Prøv det nu. Jeg hørte et pardon. Jeg hørte et virkelig tæt pardon. Nej. Men der var ikke noget en... Har du været, er du herinde eller sådan noget? Nej. Det er et virkelig tæt pardon. Altså der er pardon, virkelig... Altså det er en høj pardon, eller hvad? Det er i hvert fald en pardon. Der er... Okay. Nej. Jeg ved virkelig ikke. Jeg kunne ikke se noget. Men jeg tænker, at... Så er det godt, at man ligesom kan høre ting. Ha! Med dig! Kig op! Jeg kan ikke gøre noget. Kig op! Prøv at kigge op! Bare lige prøv at kigge op! Jeg forsvinder ikke mere, du bare kigger op. Hvorfor kan jeg ikke? Du kommer ikke forbi. Nej, stop der. Stop der. Kan de stoppe? Far til bølle. Nej, pas på dem selv. Undskyld, hvor skal de hen, fru? Hvorfor? Kan ikke bare hoppe ud over en kant. Det tæller ikke at komme til at ryge ned. Tæller her meget. Pause. Okay. Det var sådan, det sluttede, drenge og piger. Det blev 4-3 til mig. Ej. Det var rigtig hyggeligt. Jeg håber, at I nød videoen. Hvis I gjorde, må I da meget gerne smide like og subscribe til min kanal. Og hvis jeg skal spille mere med min søster, må I da meget gerne lige skrive det ned i kommentarerne. Og smide et like, det har jeg sagt. Og subscribe til min kanal, hvis I ikke allerede gjort det. Og så er der gerne at sige, inden vi ses i næste video. Hej.